så blev det weekend. Og der sker det, at imens at jeg har lavet lækker laks, og det er bare laks, ren laks, vi skal spise i dag. Og du har spist det, ja, fordi at min dejlige veninde og hendes kæreste kom forbi med så meget slik, som jeg aldrig nogensinde har set før. Og som jeg heller ikke tror, I har set før. Og det her, det er en størrelsen på en ske. Og dem her. Så jeg kunne tænke mig at lave en lille konkurrence til dig, Vanilla. Nej, nu vil jeg ikke glemme det. Ja, det kan vi ikke lide. Men hvor at, hvis du kan gøre ligesom jeg gør, så får du alt slikket for dig selv. Okay. Jeg tror ikke engang, jeg kan Så spise gør det hurtigt. Efter mig. Okay.